være ordentlige. I dag skal vi lære om basisreglerne. Kommaet det lærer os indholdet i en sætning. Den første basisregel er komma ved ledsætning. Her er det op til en selv, om man vil sætte startkomma, det vil sige komma foran en ledsætning. Martin, vil du lige komme op og se kommaet med den første? Ja, fuck. Du kan det ikke. Det er så altså ikke lige helt rigtigt. Men ja, det er flot at der prøve. Ha! Hvor er det ringe, mand? Nå, vi visker den lige ud, og så det rigtige, så skal kommaet være der. Så hedder det, hvem synes? Den får et bolle, og bolle det er altså udsagnsled. Og jeg synes, den får et kryds, det er grundledet. Så er det, hvem er? Det er bollen, og hvem er det? Er det? Det er krydset, den får grundled. Så er der altså to. Et grundled og et udsagnsled og grundled, og et udsagnsled og grundled. Så derfor så kan vi sætte et komma der, hvis man altså vælger at lave komma. Et startkomma. Og vi kan også bruge eksemplerne med for eksempel at et udsagnsled, den bolle, at bolle, og hvem boller. Det er så grundledet. Er I med? Ja. Næste regel der kommer med hele sætninger. Og de er forbundet med et konjunktiv, altså et bindeord, og det er ord som for eksempel og, men, eller så. Og Jakob, hvis du lige vil komme op og lave et glimrende eksempel her på tavlen. Og lige fortælle. Lise. Lotte. Udsangsledet, som er har, og så er Liselotte grundledet, fordi det er hende, der har ingen penge. Og så skal man bagefter, så kan man sætte igen hernede under, så det er igen, altså at gå sulten i seng, det er hende, der går sulten i seng, og det er hende, der gør det. Så har vi to sætninger, og så er det bindeordet, der binder de to sætninger, så skal komme et før bindeordet. Der. Det er nemlig rigtigt. Så er den næste regel, det er komma i opbremsning. Det vil sige, hvor der kunne have stået og, men, eller. Martin, vil du komme op og lave den næste sætning her? Nå, jeg tror, det er godt. Sådan. Du vil fortælle mig, hvor kommaet skal være. Yes. Komme. Der skal være, som alle selvfølgelig ved, der skal være komma mellem hver komma, fordi det er en opremsning. Ja, det er flot. Yes. Ja. Det sidste, vi skal lave om i dag, er komma ved selvstændige sætningsdele. Her skal vi sætte komma om selvstændige sætningsdele. I skal lave en sætning, der kan laves på to måder. Hvis I to lige vil samarbejde om at lave en sætning, så kom herop og vis mig den bagefter. Ja, nu må jeg se, hvad I har lavet. Jamen, vi har lavet to kommaregler, eller to sætninger med komma. Den ene er, at vores lærer er kedelig, komma, så der er et bindeord, fordi hun vil have, at vi skal lære om kommaregler, komma, igen et bindeord, to enkelte sætninger, og det gider vi ikke. Ja. Og hvis man skal sige sætningen på den samme sætning på en anden måde, så kan det hedde, at vi gider ikke, komma, lære om komma, regler, så glemmer vi at skrive regler, men der skal stå kommaregler, komma, fordi vores lærer er kedelig. Ja, det er sådan set rigtigt nok. Du er meget dygtig. Det er også kedeligt, det er også nok. Ja. Jamen, flot arbejde. Sådan.
omkring komma. Og jeg håber, at I er blevet lige så kloge, som mine elever er.